Okay. Det er min sidste træning, inden jeg skal på ferie i sommerhus en uge. Og det synes jeg er fucking hårdt at vide, fordi jeg ikke ved, om jeg kommer til at træne derop. Og jeg kan ikke finde noget at dødeløfte. Det er sådan en anden gang, jeg måske dødeløfter. Så jeg må virkelig beklage, hvis jeg gør nogle fejl. Jeg har ikke nogen med til at rette på mig. Jeg er så dårlig til at dødeløfte. Men det skal jeg jo ifølge min nye træningsplan. Så der er ingen vej udenom. Jeg kunne altså nævne til mange andre rygøvelser, så jeg hellere vil lave i stedet for dødløft. Men det skal være dødløft. Dødløft er det. Ligesom jeg hader at squatte. Jeg hader det. Altså. Men det er på grund af, at jeg har en skæv hofte. Og min knæ. Jeg har en knæskade. Så det er forfærdeligt for mig at squatte. Men det er også på min træningsplan. Og det gør jeg for 2 dage siden, og jeg klarede det egentlig meget fint, men det var fordi, jeg skulle gøre det i Smith-maskinen med smalt, en smal squat, du ved, så man står med benene tæt. Så det gik egentlig meget fint. Så jeg er lidt bekymret for den her, om jeg kommer til at få fucking ondt i ryggen i morgen, hvis jeg gør det forkert. Så jeg må gerne rette på mig, hvis det er. Jeg er helt okay med det, for det er sygt dårligt til det her. Jeg er sygt dårlig til dødeløft. Det er derfor, jeg aldrig gør det. Jeg kan ikke finde ud af det der med, at den skal helt ind til benet. Men nu tager jeg jo så ikke med den der, men med den her i stedet. Normalt plejer jeg at tage det med stang, men jeg tager det med den her i dag. Så, ja, det er dejligt. Der er næsten ingen mennesker. Det er helt skønt. Det er fordi klokken den er sådan 9:30 om morgenen. Så folk de ligger med tømmermænd og diverse sager. Nå, men jeg kan lige fortælle, hvad for noget tøj jeg har på. Jeg har bare den her på fra Boohoo. Så har jeg en Calvin Klein BH på, for jeg gad fandme ikke til at tage en sports BH på. Og så har jeg min Gymshark's bukser på. Den med det der lyserøde. Nå, jeg vil gå i gang med at træne igen. Sidste sæt. Åh nej, jeg skal tage 5 af dem her. Oh my god! Yay, min familie er her. Så kan vi snart tage afsted til sommerhus. Jeg klør i den hele tiden, mor. Jeg skal ordne jer. Vil du nu smide tatovering? Jeg har gjort meget bedre med dig, synes jeg. Har du gjort det bedre med min tatovering? Mm. Vi skal have sund mad. Wraps, tortillas. Så ikke mere grøn til dig. Nej. Jeg skal drikke vand. Jeg plejer ikke at drikke vand. Er der vand? Oh. Mums. Lyt. Grundig sang. De kan godt lide den. Det er min papsøster. Hun hedder Elisa. Nu vil vi smutte på stranden en tur sammen med min hund, så vi kan få gået en lang tur med hende, Bella. Jeg kommer nu! Diana har gået og spist slik, og så tog jeg bare en ProPod, fordi proteinbudding, it's good, and it makes me skinny. Somehow.
stranden nu i Blokhus. Og det er sindssygt flot. Det er virkelig velbesøgt. Der er virkelig, virkelig mange mennesker. Jeg beklager, hvis I ikke kan høre, hvis det blæser lidt, men... Eller vi råber. Ja. Se lige, hvor smukt det er. Altså, jeg har bare rent sand i mine sko egentlig. Har du hørt om? Det er sgu da fucking hårdt det her. Åh, det er flot heroppefra. Wow. Hun går bare længere op. Hun kan lige tjekke, om vi kan komme den vej. Min sko. Det var rent sand. Oh my god. This is so hot. It's not even funny anymore. My mor går bærest. Fordi... Så gør vi da bare det, hvis vi kan. Vi var bare det dårligste form. Jeg er bange for, at der kommer en slange. Især fordi jeg bare har tæer, og I alle sammen har sko på. Det her minder mig om lille Per. Jeg kan heller ikke lide det her mere. Bella? Okay, så det der sker nu er, at vi går ned ad klitterne igen, fordi at vi ikke kunne komme den vej. Spild af sand i mine sko. Åh, fuck, det går også ondt at gå i det her græs. Det gør virkelig, virkelig ondt. Og så er jeg bange for, at de der snor eller hukkorm, eller hvad de hedder her i Danmark, de kommer. Men... Men dog. Det ser sådan lidt eksotisk ud, som om man er i junglen. Jeg sidder lige nu og redigerer for første vlog, og jeg kom i tanke om, at jeg helt har glemt at afslutte vloggen for den dag. Men tusind tak, fordi I så med. Dagen blev egentlig bare brugt på, at vi tog afsted. Min familie tog afsted fra Kolding og kom og hentede mig i Vejle. Og så tog vi så herop. Kom op i sommerhuset, og vi pakkede lidt ud og fik lavet noget aftensmad. Og det var rigtig hyggeligt at hjælpe hinanden og bare sidde sammen om et bord igen. Tog vi en tur på stranden med min hund Bella, som I også har kunne se. Og det var rigtig, rigtig hyggeligt. Og den her vlog laver jeg egentlig også sådan lidt for min egen skyld, fordi jeg synes, det er rigtig hyggeligt at kunne se tilbage på nogle minder. Om nogle måneder, om nogle år og sådan. Og så elsker jeg også bare selv at sidde og se ferievlogs og sommerhuse. Og sådan, hvor man rejser vlogs. Det er jeg vild med. Og så tænker jeg, det kunne jeg da prøve at lave. Og... Det koster meget tid. Det gør det virkelig. Men det er okay. Det er det hele værd. Og jeg glæder mig bare til at bruge den uge her med min familie. Så ja. Tak fordi I ville se med.
Godnat.